Hej så alle sammen. Det her, det bliver ikke ligefrem nogen fancy video. Bygger lige mens jeg fortæller det her. Kommer ikke til at være alt muligt storslået videoer i dag. Bare lige snakke om noget forfærdeligt, der er sket. Natten fra onsdag til torsdag. Altså den her nat vi lige har sovet. Ikke den nat vi skal til at sove. Men sidste nat gik fodboldspiller Diogo Jota. Der omkom han i et biluheld. Og jeg vil egentlig bare lige fortælle lidt om, hvordan jeg har det med nyheden, hvordan jeg sådan har det lige nu. Fordi at som Liverpool-fan, så kan jeg nok, så ved jeg jo ligesom, hvordan det nok er for mange Liverpool-fans lige nu. Og til jer, som der gerne vil, som der faktisk gerne vil lægge mere end 2 sekunder i det her og gå videre, så vil jeg også lige fortælle i detaljer om, hvad der skete. Og det vil jeg så læse om nu. Og jeg byggede den her statue, Minecraft, af Diogo, for at ære ham. Og den kan vi stå og kigge på, mens jeg læser op, hvad der skete. DR skriver, Liverpool-spiller Diogo Jota er død i en trafikulykke. Den 28-årige fodboldspiller Diogo Jota er død i en trafikulykke i Spanien. Det oplyser det spanske politienhed, den spanske politienhed Guardia Civil ifølge BBC. Liverpool-spillerens bror André Silva var også i bilen og omkom i ulykken, lyder det. Liverpool FC er knust af nyheden. Det lyder det i en pressemeddelelse. Liverpool FC vil ikke kommentere sagen yderligere på nuværende tidspunkt og anmoder om at privatlivets fred for Diogo og andres familie, venner, holdkammerater og klubpersonale respekteres, mens de forsøger at bearbejde et ufatteligt tab, skriver klubben på sin hjemmeside. Diogo Jota blev i sidste uge gift med sin mangeårige kæreste Pote Cardoso, som han fik 3 børn med. Hele det portugisiske fodboldsamfund er fuldstændig knust over Diogo Jotas og André Silvas død i morges i Spanien, siger Pedro Proença. Han var meget mere end en fantastisk fodboldspiller. Diogo Jota var en ekstraordinær person, respekteret af alle sine holdkammerater og modstandere, en person med en smittende glæde og en reference i selve fællesskabet. Det portugisiske fodboldforbund har anmodet om et minuts stilhed før kvindelandsholdets EM-kamp mod Spanien på torsdag. På vegne af det portugisiske fodboldforbund udtrykker jeg min dybeste medfølelse til Diogo og andre Jotas familie og venner, samt til Liverpool FC og FC Peñafiel, de klubber, hvor spillerne spillede, siger Pedro Proença. Diogo Jota var med til at vinde Premier League med Liverpool, ligesom han var en fast del af det portugisiske landshold, som i den forgangne måned vandt Nations League-turneringen.
Det portugisiske fodboldforbund Cristiano Ronaldo har svært ved at forstå tabet af Diogo Jota, skriver han på det sociale medie Instagram. Det giver ingen mening. Vi var lige samlet med landsholdet, og du er lige blevet gift til din familie. Jeg kondolerer og ønsker jeg al styrke i verden. Jeg ved, at du altid vil være med hos dem. Hvil i fred, Diogo og andre. Vi vil alle savne jer, skriver Cristiano Ronaldo. Den tragiske nyhed om Diogo og andre Jota er gået verden rundt, og Dansk Boldspil Union, DBU, har blandt mange andre kondoleret. Vi sender vores dybeste kondolencer og tanker til de involverede, deres familie og pårørende, samt til det portugisiske fodboldforbund og Liverpool FC i denne svære tid, skrev DBU på X. Hold nu op. Ja, det føles stadig kun som i går, han faktisk vandt Premier League. Det er vildt at tænke på. Altså 1 minut er han her, det næste er han ikke. Og jeg sagde også, og jeg har også sagt, at jeg lige vil give mine medfølelser. Som Liverpool-fan vil jeg også lige tale om, hvordan jeg har det, og det vil jeg så lige komme ind til nu. Selvfølgelig så har man det jo selvfølgelig skidt oven på sådan her nyhed, altså. Det der med, at hans familie skulle igennem så tragisk en ting. Altså, han er jo lige kommet fra det bedste, en af de bedste måneder i hans liv, og så skal det ende sådan her. Livet det kan være perfekt ene tidspunkt, og så kan det være forfærdeligt det næste. Det er svært at tro. Det er også svært for mig at finde de rette ord til det her. Jeg prøver virkelig hårdt også, altså sådan lige at holde mig på rette spor, men det kan godt være svært. Og jeg sender alle mine dybeste medfølelser til Diogo Jotas familie og andre selvfølgelig. Altså, forstå mig ret, altså dem begge to, jeg sender de største lykkeønsker til deres familie, og deres kone og deres familie, altså det, og deres kærester og klubber, og så selvfølgelig også så sender jeg selvfølgelig også min største medfølelse til Liverpool, til selve Liverpool FC. Altså det er jo det er forfærdeligt, og det her det er ikke noget man skal joke rundt med, altså. Og da jeg også hørte det, der var jeg også sådan, please eat it fake. Det var ikke fake, som vi jo hører her. Det er jo tragisk. Det er meget tragisk. Og jeg håber virkelig, at I også vil selvfølgelig finde det her, altså. At I ikke tager det her som... Det er alvor. Det er det ikke bare noget, som jeg vil have, der skal jokes rundt med i kommentarfeltet. Og hvis I vil være så venlige, så vil jeg virkelig også sætte pris på, at hvis I kunne skrive en kommentar på den her video, hvor I ligesom skriver rest in peace Diogo, altså det er min rest in peace tale, kan man jo ligesom sige. Altså han var en fantastisk fodboldspiller, og var lige kommet fra den bedste måde i hans karriere.
Så endnu en gang sender jeg mine største lykkeønskninger og tanker på vegne af Diogo Jotas familie og andre selvfølgelig også. Igen, andre må man jo selvfølgelig ikke glemme. Og Liverpool FC, vi støtter jer selvfølgelig i den her svære tid. Må Diogo Jota, du har taget fra os for tidligt. Du har taget fra os for tidligt. Må din sjæl hvile i fred.